God aften alle sammen. Og velkommen til. Jeg hedder Pia Annelise Hansen, og jeg er Palsgrab. Jeg skal lige have sat mine ting op her på computeren. Jeg fjerner lyden, kan jeg høre. God aften, Maria. Og velkommen til. Nå, så kan jeg få lov til at rykke lidt på mit telefon her igen. Jeg synes ellers bare lige, jeg havde fået den lige i vinkel. Kender du det? Med her. Så godt nok lige der meget. Jeg laver lige en opdatering her. Jeg synes bare, der var meget sådan delay på, altså forsinkelser på. Hej, Gitte. Hej Annette. Jeg har lige et minut tid at løbe på. Selvom der er godt nok meget forsinkelser på den her film i dag. Det var, jeg skal prøve at slukke for min iPad samtidig med her, så den ikke også kører. Hej Anne. Og god aften alle sammen. Jeg prøver lige at lukke den her ned her. Og så prøver jeg lige en gang til. Vi gjorde det godt nok mærkeligt, at der er så lang ventetid på den. Burde den ikke være. Nå, vi kigger her. Nå, der er stadig lidt forsinkelser på. Det er der så ikke nok at være. Vi var jo gået i gang med at bryde et blankt stykke papir for begyndere. Og der har vi fået lavet lidt forskelligt her. Det var så de første, jeg lavede her. Og et eller andet natte ting-tang. Der er jo mange forskellige slags. Der er ikke to, der er ens, i hvert fald vil jeg sige det sådan. God aften, Helle. Jeg har slet ikke tid til det. Hvad skal du da? Og her er der lidt mere. Og så havde vi et par mere, hvor det er, at jeg ikke har gjort noget endnu. Men jeg tænker, måske er det på tide, at vi lige laver cover. Der er jo både en front og en bagside. Bagsiden, men der er lige et øjeblik med. Jeg tager lige forsiden først. Undskyld lyden her. Og det her, det er nogle ringe fra Tonic Studio. Den der Tonic Craft Kit. Jeg kan ikke huske, hvad kit den var i. Men der fik man de her ringe her. Men det er i hvert fald, hvad det er, vi har lavet indtil nu. Jeg lægger lige den fra mig her. Og så tænker jeg, at vi skal have gang i den her. Hej Jytte, og hej Jette, og velkommen til jer alle sammen.
Nå, lad mig så se her. Jeg håber ikke, at det kommer til at genere for meget med lyset omme bag i. Og hvis det gør, så må jeg lige sige til, fordi så lægger jeg bare noget henover. Det er ikke noget problem. Vi kan også bare gøre det med det samme. Så er det ordnet. Jeg har jo købt den her store en her. Hos Tonic Studio. Så det lægger vi da bare på. Ingen problemer der. Så er vi også helgederet. Det er så forkert side. Eller forkert. Prøv igen. Nej, det var rigtigt. Den er lidt længere på den ene side end den anden side. Man skal bare huske at have den ud til kanten her. Der er der lige noget snask på der. Skal vi lige prøve at se, om vi kan få det fjernet her. Og lige med noget, så vi tuk her. Ja, man kan da ikke multitaske, Helle. Både lave album og så sidde og kigge på mig. Eller bare lytte. Eller et eller andet, måske. Det tænker jeg godt, du kan. Du er sådan en skrabsak, er du. Nå. Så. Og så har vi den klar. Godt. Lad os så begynde. Jeg skal lige sige, at det her det er akvarelpapir, jeg har brugt her. Og jeg har sat to sammen. Det er nede fra Netto, jeg købte i sin tid, da det var, de havde det på tilbud. For en, jeg tror, det kostede 40 kroner, men jeg fik den for en 10 eller 15 kroner, eller sådan noget helt vildt billigt. Så jeg købte nogle stykker, men jeg er desværre lidt tør af det. Og det var ellers rigtig, rigtig lækkert. Men det vi gør, det er, at vi forbereder vores papir. Jeg har sådan en fin en her fra Novo. Og den har så købt. Jeg har købt den hos Hobbytik. Og jeg bruger Heavy Gesso hvid. Der er godt nogle forskellige farver hernede i, må jeg sige. Efterhånden. Nå, vi prøver. Der er lidt stift i det. Vi lægger bare lige noget hvid gesso på, bare lige sådan. Og hvorfor ikke prøve en pensel? Det er fordi, jeg er træt af at ødelægge flere pensler. Så et godt alternativ, det er at bruge de her. Man kan også bare vælge at krasse af sådan her. Eller man kan bruge et eller andet andet, eller et hævekort. Nok ikke et, man lige skal bruge nu her, men ellers. Nå. Hvis jeg ikke lige svarer med det samme, så er det fordi, at min iPad vil simpelthen ikke godtage, at jeg filmer. Så kan jeg ikke se, hvad I skriver eller noget som helst. Så jeg kører den på min computer, og min computer står altså et lille stykke væk fra mig den vej. Sådan der. Men jeg gider vi ikke prøve på her, tror jeg ikke. Vi skal jo have sat det forskelligt på her. Sådan der. Jeg skal også lige have mit lille øjeblik. Hvor var det lige, jeg havde den henne? Den er her. Sådan der. Jeg har jo glemt den der body gel, så jeg kan dem på. Jeg har en forestilling om, at vi skal have puttet alt muligt på. Og det er både et tag, som jeg har fået i min pakkekalender i julen. Og min scrapveninde. Bullet journalveninde måske. Og jeg har sådan en gammel pensel liggende. Jeg har stadig de her papirer tilbage, og jeg har lavet album. Det tænker jeg også, at vi skal have noget af. Og jeg tænker, at vi også skal have et blomster på. Og så tænker jeg, at vi også skal bruge den her stencils. Og det er Marta Lapkowska fra 13 Arts. Det var dengang, da hun købte med det. Nu er hun så selvstændig. Og der hedder Marry Me Small Art. Det her. Og man kan købe den her på hendes hjemmeside. Jeg ved ikke, hvad nummer den har derinde. Jeg købte den, da det var, hun var inde under 13 Arts.
Så ja. Jeg tænker, vi skal have gang i lidt stempler her. Og så skal vi også have Tim Holst. Hvad hedder det? Tekster på. Eller også bliver det 7 dots. Lad os se, hvad vi kan finde frem til. Nå, hvad skriver du, Helle? Jo, jo. Ser også tv, drikker kaffe, snakker med manden. Og jeg kan sagtens, at ja, det skal jeg lige love, for du kan. Hold da. Nå, jeg skal lige se, om jeg ikke godt lige kan få tørt det sidste af her. Vi lægger lige den her til side. Fordi jeg vil gerne lige have noget papir på. Jeg skulle slet ikke have proppet det der gesso på endnu jo. Vi skal lige have lige med noget papir på først. Og jeg tænker bare, at det er bare med at rive ned her. Hvordan det nu lige passer. Så tager vi lige den her. Og det er den, der hedder Heavy Body Gel. Og lad os se. Ja. Jeg tror lige, jeg tager en spade mere her. Jeg tager bare en lille skål med. Så tager vi sådan en her. Og det er virkelig sådan noget tykt noget. Det ligner sådan noget budding noget. Vi putter bare lige lidt på. Her. Så jeg simpelthen bare lime den på. Lægger lige de her, som jeg ikke skal bruge lige nu her. Sådan der. Nå, den klister jeg på her. Og der er simpelthen bare for at få noget struktur i papiret. Kender I det? Man lægger en plan, og har lagt en plan i flere dage. Og så lige op til, at man skal filme 10 minutter før, finder man ud af, ah, det var måske også lidt sølvet at gøre det på den måde. Og se, der fik vi lige lavet noget krakulering. Det var da smart. Gratis krakulering. Og det er i hvert fald, hvad jeg lige udsatte mig selv for nu her. Det er bare typisk mig sådan noget. Jeg synes lige, jeg havde fuldstændig styr på, hvad det var, jeg skulle have lavet. Og jeg har haft det i et par dage, altså. Og så lige pludselig tænkte jeg, nej. Vi prøver noget andet. Vi prøver noget nyt. Så tager vi lige mere her. Og bare lige lægger den her vej, tror jeg. Ja. Husk lige at bære over med mig, hvis jeg ikke lige får svaret på jeres spørgsmål. Må I godt være sød og lige skrive, hvad det er, I svarer på. For der sidder jeg og tænker, hvad har jeg nu sagt? Lægger vi den her. Jeg vil lægge den hernede, tror jeg. Jeg skal bare lige passe på hullet her. Det skal vi helst ikke have dækket til. Fjerner den der. Og så tager vi her. Man kan også bare bruge noget almindeligt bogbinderlim til det her. Det er også fint. Vi kan dreje den lidt her.
Sådan der. Det gør ikke noget. Det kan man godt gøre med sin papir rundt omkring her. For ligesom at lave noget mere struktur i det. Så går vi bare ned over her. Ja. Og så kan jeg så fortælle, at I kommer ikke til at høre en snorkende mand i baggrunden. Min mand har skiftet arbejde igen. Det er han god til. Men vi fandt ud af det der med, at han skulle gå hjem hver dag. Det var ikke ham. Han er til at lægge ude hver uge. Så han har fundet sig et andet godt job, så det var dejligt. Det er bare meget hårdt, når man lige er blevet vant til at lægge sammen i sengen hver eneste nat. Og så lige pludselig, så er han der bare ikke. Det er lidt sjovligt. Nå, så har vi lavet lidt struktur også her. Det var fine bambino. Sådan der. Jeg tror, vi springer det her over. Lægger vi det her væk. Jeg tror lige, jeg skal lidt højere op her på stolen. Det er den, der siger klok klok. Det er sådan en gammel en, jeg har arvet. Af et rigtig sødt bændepar, jeg har. Jeg vil ind og se, om vi kan lade det her lidt mere ind på her. Sådan der. Sådan der. Så tror jeg, at den er der. Og så skal vi bare lige have taget det her godt af. Sådan der. Skynder os at lukke den her sammen. Sådan der, så tør vi lige den her af. Og ellers er det lige til at krasse af, når det tørrer, på grund af det plastik. Så det er fint nok. Men nu har det der din plastik. Nå, jeg tænker også lige, vi skulle ikke have taget den af. Vi skal også lige have proppet et tag på, tror jeg. Skal jeg lægge en halv der og en halv her? Jeg tror, jeg gør sådan her. Så siger vi sådan her. Måske lidt ned under her. Det kan vi ikke komme til. Og dog, det kan vi godt. Vi kan, hvad vi vil. Er det ikke det, vi plejer at sige? Og det gør slet ikke spor, at den ikke altså at teksten vender den rigtige vej eller noget som helst. Det er bare strukturen, det er baggrunden, det er ingenting. Hvis man kan sige det sådan. Er der nogen, der kan fortælle mig, hvor mange der sidder og kigger med? Fordi jeg kan ikke se det, der står én. Og jeg tænker, det er vist ikke rigtigt. Sådan der. Og den her vil jeg faktisk rigtig gerne have lige her i midten, tror jeg. Måske skal jeg lige bare flosse den lidt ude i kanterne her. Man stadig kan fornemme, at det er altså et tag, der sidder her. Fordi så tænker jeg, så skal vi have penslen udenpå her. Det passer ganske fint. Og der putter vi lige masser af det her på, så vi skal være sikre på, at det holder. Nu kommer der jo en tung genstand, der skal på jo. Og så vil jeg også lige reklamere lidt her. Jeg holder jo et kursus for dem, der laver bullet journal, eller hvis der er nogen, der er nysgerrig, det er for begyndere. Og jeg laver både med bullet journal, og så laver vi noget lettering, sådan så man kan lære også at skrive den her pæne skrift. Jeg har øvet mig i rigtig, rigtig, rigtig lang tid efterhånden nu. Og så var jeg på et kursus,
And jeg siger and. Og du siger, jeg snakkede engelsk tidligere. Og der fik jeg de sidste ting på plads, synes jeg. Der er stadig masser at lære, og man lærer jo hver eneste dag, så ja. Jeg tror, vi sætter den her. Jeg lader den lige stridt op, sådan her, fordi så kan vi måske proppe et bånd på et tidspunkt. Sådan der. Nu tror jeg, vi lukker og slukker her, måske. Nej, vi lukker og slukker her for den her. Sådan der. Okay, super. Tak, Helle. Igen. Og dem her gemmer vi lige, fordi jeg skal til at lave nogle ATC-kort her snart. Det bliver jeg nødt til. Jeg synes, det er for længe siden, jeg har lavet det sidst. Jeg sætter den her væk, og det var Heavy Body Gel. Husk at skrive det ned, imens jeg sidder og siger det, fordi jeg laver ikke en liste ned under bagefter. Og det her, det var bare nogle bøger, jeg har revet ud, og så har jeg lavet tisdagen på. Det vil sige, jeg har malet det med te og kaffe og hvad jeg ellers kan komme til. Det er også tænker, at jeg skal på her. Jeg vil godt lige have noget, der ligger op her. Jeg skal lige have det der. Jeg tørrer lige en gang. Skal lige se, om jeg kan få blødningen op her. Sådan der. Men jeg tør det ikke sådan, så det er helt, fordi nu skal jeg have den hvide gesso. Den var der. Kan vi se her. Så bør jeg lige noget nyt her. Hvor jeg får en føling af, hvad det er, jeg sidder og laver her. Det har jeg aldrig prøvet før. Nu har jeg set flere gøre det. Når det er de laver deres overlapninger. Så det måtte jeg også prøve. Hvad sidder I så ellers og sysler med lige nu? Jeg der kigger med. Der er lidt forsinkelser på, så der går lige noget tid, før jeg får svar, når der er I svarer. Det hele med her. Sådan der. Det putter godt nok meget op af. Okay, jeg har også proppet meget ind i midten. Okay. Lyder hyggeligt. Hvad er det for et album, Jette, du er i gang med? Eller har lavet? Er det til konkurrencen? Sådan der. Jeg tror, vi har været hele vejen rundt her.
Sådan der. Så lader den lige tørre et øjeblik, inden jeg går videre med den. Skal lige se, om jeg kan få fat på en af de pinde, der ligger herovre. Der er også nogle træpinde, der ligger. Det kan jeg ikke. Der er for langt herovre til. Nå, jeg lægger den her lige ned i vand. Og så skal jeg selvfølgelig lige have tørret mine negle af her. Jeg har ikke så helt ind og regn her. En anden gang tror jeg, jeg skal prøve en af de der make-up svampe. Dem kan man jo også sagtens prøve. Jeg vil gerne lige prøve at vise jer sådan. Det er sådan nogle her. De er altså også rigtig effektive, hvis man ikke gider at have det der snask på fingrene. Men jeg er vant til at få snask på mine fingre. Et julealbum. Ja, det hvis det er, du går ind på Google, og så går ind i billeder, og så du trykker et eller andet eventyr, som du tænker, der kunne være sjovt at arbejde med, der kan du faktisk gå ind og få diverse billeder fra diverse eventyr. Det har jeg set andre gøre, og ja. Gud, hej Anne-Dorte, velkommen til. Er du i gang med at skrive brev til mig? Ej, hvor spændende. Jeg glæder mig. Jeg vil så også lidt bagud med nogle af mine breve. Og det beklager jeg meget. Jeg synes bare, der har været så meget, og så det efter ulykken og alt det der. Altså, det først nu, hvor jeg er hovedpinen rigtig, er gået sådan nogenlunde væk. Men den kommer stadig ind imellem. Men min hukommelse, den tror sgu næppe bliver bedre i hvert fald. Nå, vi skal lige have taget de her af fra modden her. Jeg har også snart formidlet det hele af mine fingre. Sådan der. Så skal vi lige se, hvad vi så gør, fordi jeg vil jo godt have noget forhøjning på den her. Der ligger den anden vej. Prøv lige at bukke den her ned af. Sådan der. Så det er ikke så slemt. Lad mig se, hvad har jeg i nærheden? Hvad har jeg? Jeg har ikke så meget. Nå. Jo, jeg har da en kasse, kan jeg se. Min Tonic Studio kasse. Der kan jeg godt lige klippe noget fra her. Lidt stykke af. Så kan jeg klippe den op i morgen. Nå, lad mig se her. Det kunne være lidt sjovt, hvis vi fik både noget af det ene og noget af det andet her. Sådan her. Så kunne vi lægge den ind under her. Sådan der. Ja. Og så skal vi også have noget til at kan holde penslen oppe. Så jeg tænker. Den kan komme ind under her. Og ind under her.
Passer det ikke så meget godt? Jo, det passer fint. Det gør vi. Vi lægger lige det her væk. Det kan vi også gemme til de der. Hvad hedder de? ETC-kortene selvfølgelig, Pia. Nå, skål i kaffe. Vi går hastigt videre. Så skal vi jo lime igen. Meget midt i Marie her. Men ved du hvad? Den her gang, så tager jeg den her. Fordi den skal jeg alligevel have limet fast på. Så det gør ikke spor, den får lim på sig. Skal jeg lige se her. Det var nogenlunde her, jeg tænkte, at det skulle ligge. Nej, han skal ligge lige der. Sådan der. Og så tager vi den her. Godt med lim på. Det er utroligt, går du op ad kanten her. Det gider vi ikke her. Sådan der. Så har vi puttet lim derpå. Kan vi så have den sådan her, eller skal vi vende den om? Vi vender den om. Vi tager den her. Det passer også bedre med hullerne her. Sådan der. Og så skal vi selvfølgelig bare lige have en masse lim på her. Sådan der. Og så tager vi lige noget af det af. Så spreder lige nogle af dem her, hvor de ikke klister alt for meget sammen. Som man stadig kan se, det er en pensel, vi har med at gøre her. Sådan der. Og den sætter vi ind på her. Og så skraver jeg noget af alt det her væk. Det overskydende, der ligger. Og hvorfor? Det er fordi, at de lægger sig som klumper. Og når de lægger sig som klumper, så kan man ikke rigtig gøre så meget ved dem. Udover hvis jeg propper gesso på igen. Og det gør jeg selvfølgelig lige om lidt. Men så bliver det ikke sådan noget vildt blankt noget. Sådan der. Så. Får det lige resten ned i her, hvis man kan det. Det kan man ikke helt. Det kan man bare til at sidde på kanten. Nå, fedt med det. Så er det en vådserviet her. Og tør den i dag. Ja, det kunne jeg godt forestille mig, Jette, at det ville være sjovere at lave sit eget eventyr. Det kunne være super godt. Jeg glæder mig i hvert fald til at se, hvad du finder på. Det var jo ikke så længe, så er der jo en af konkurrencerne, der går ud, eller starter sidste fristederne. Sådan, der bliver noget til lige at smide væk her. Så tager vi lige det hvide gæsser der igen. Det var ikke den. Så tager vi den her. Og igen, jeg tager bare lige med fingrene her. Bare lige på det brune her. Penslen, der tager vi noget andet. Det
bare med at mase ned, så man kan få det helt ned i. Sådan der. Vender den lige om her. Jo, vi mangler også lige her. Sådan der, så er vi her. Det kilder lidt på fingrene, når man køber de der. Det er meget sjovt. Okay, Helle. Hvad er det, der ikke makker ret for dig? Måske jeg kan guide eller noget. Vi tager lige det her af. Og jeg kan fortælle, der kommer en film på fredag. Og den film, den handler om en gave, jeg har fået. Men det kan I se alt eller meget mere om her på fredag, når den bliver sat op. Jeg laver ikke de der klokken 12 film længere. Men til gengæld prøver jeg at lave nogle stykker om ugen. Det er ikke altid det lige kan lade sig gøre på grund af vind og vejr og vejer min krop, mine ting og sager her. Men jeg prøver så godt, jeg kunne. Eller kan jeg hedder det. Nå, så skal vi lige have gjort den her klar også. Så er det altså bedst, at man lige bruger en pensel, men jeg vil godt lige af med det her. Det er bare irriterende. Ej, må det ikke godt, jeg kan gøre det alligevel? Lad os lige se, om vi godt kan gøre det. Altså. Bare næsten ikke ødelægge flere pensler. Jeg er så dum til det der med at gemme dem. Eller glemme dem hedder det. Ikke gemme. Glemme. Oh. Det er lige noget papir her. Det giver vi lige noget her. Kom. Ja. Tak. Og når jeg glemmer dem, så er de desværre ødelagt. Ja, det er jo ikke så sjovt. Så. Så, og så bobber vi bare lige lidt tekstur på. Bare lige ved at lige at gøre sådan her. Sådan der. Så skal vi bare lige have det tørre, så vi også kan bruge den der stencils, som jeg har fundet frem. Men jeg tørrer lige det her op. Sådan der. Tørrer lige bordet her, så vi ikke har noget siddende. Der er sådan en sjov lyd, når man tørrer i det. God aften, Lenny. Og det var dejligt, at du kunne komme med. Ja, det er dejligt, at I alle sammen er med. Det er jeg rigtig glad for. Det betyder meget for mig, at I er der. Fordi var I der ikke, så kunne jeg lige så godt bare lukke ned. Og lade være med at lave flere film. Jeg mener, det får også at lære mig selv nogle ting. Og det er det jo. Det er også for at lære mig selv nogle ting. Fordi jeg synes da godt nok, at jeg rykker for stort set hver film, vi laver her. Nå, jeg prøver lige at tørre det her engang.
er lige ved at være der. Det er ikke helt tørt ned i hele vejen ned til bunden. Prøv lige at vende den om her. Og lige prøve at tørre også lidt på bagsiden. Så kan vi arbejde videre. Som sagt, så har jeg fundet en stencils, hvis jeg kan finde den nu igen. Ja. Den er der. Den er her. Jeg synes, den er så fed. Nogle fede motiver, der er på her. Jeg har brugt den nogle gange. Skal vi se. Nej, men det er jo bare at gå ind på Marry Me Small Arts egen hjemmeside. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan få husket at linke til den. Så tror jeg, vi skal have den op her. Så vi får lidt... Lukker vi den der sammen sådan her. Den vej måske. Ja, det tror jeg. Så tager vi den her. Og så tager vi også noget Sitchin Arts Modeling Paste. Jeg synes, det er så sjovt at arbejde med det her. Det er virkelig sådan en sjov konsistens. Det ligner sådan noget meget tyk kagecreme. Og når jeg siger kagecreme, så er det fordi, at jeg er virkelig glad for kagecreme. Nå, vi prøver her. Og se, om det kan lade sig gøre. Og hvis ikke, så er det bare ærgerligt. Så laver vi bare noget andet i stedet for. Kan vi se? 1, 2, 3. Ah, det blev splattet ud. Jeg giver lidt op. Nå. Det er underligt, den gør det egentlig. Fordi jeg holder virkelig godt fast. Vi prøver lige igen. Jeg kan bare prøve at gøre sådan her. Det bliver ganske også splattet. Det bliver også splattet. Nå. Prøver vi noget andet? Prøver vi en anden vej fra? Det er lige min kat, der er i gang med en pose på mit gulv, kan jeg høre. Det bliver også helt splattet. Nu er vi fjerner det her. Det er ikke så godt med den her. Hvad laver du, skal jeg? Du skal ikke hænge fast i tingene her. Hvad? Jeg går op i kassen, som må de have ødelagt. Det er sådan en sjov kat. Nå, vi lægger lige den her op i vandet. Hov, går det vand ud over det hele, også på min kat. Det kan lære det. Hvad gør vi så? Så finder vi bare en anden stencil. Hvad gør vi så? Hvad tager vi? Jeg finder lige hurtigt noget andet her. Jeg tror, vi prøver den her. Hvis vi kan få den fri. Jeg tror måske, det er fordi, at den er for stor til at kan ligge derinde. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke vide det med sikkerhed. Jeg prøver lige at kigge på min Tim Holtz ting her. Kan vi ikke prøve den her så? Den har vi aldrig prøvet før. Jeg prøver den her. Og se om den vil. Er der måske nogen, der kan give mig et fif med, hvordan jeg bedst gør det med mine stencils her? Åh, det var da en skam, at det ikke var noget, jeg kunne hjælpe dig med. Jeg nøves med, at det er farverne, der driller. Nå, nu prøver vi at lægge ned igen.
Jeg ved virkelig ikke, hvad det er, jeg gør forkert. Det er jo blevet meget bedre. Det er simpelthen fordi, at det var for stort det andet, tror jeg. Som man ikke rigtig kunne ligge ordentligt. Se, det bliver da meget godt det her. Synes jeg i hvert fald. Det skal måske bare være mere oprejst. Jeg ved ikke. Det er svært at sige. Eller så har jeg måske for meget på. Det tror jeg. Jeg tror, det er fordi, jeg har for meget på. Aha. Det tror jeg virkelig ikke havde nogen betydning. Men det kan da godt være, det der. Tror jeg sørger mig. Og se, det blev det rigtig godt nu. Kan vi også lige tage lidt her på den her. Sådan der. Så kan den også lige komme ned i vandet her. Det er vigtigt, at du får det lagt ned i vand, for det ikke sætter sig fast, for sætter det sig først fast, så er det svært at få af, og så kan du godt risikere at ødelægge dine stencils. Nå, jeg skal også lige have taget den her af. Jeg skal den lige ligge der lige og tørre et øjeblik her. Bare se, det begynder der at tage til nu. Så det er jo rigtig godt. Og som sædvanligt så holder jeg mig til mine brune farver. Fordi det har jeg det godt med. Og så er der jo kommet en ny fra Nuvo. Nuvo Drops. Det er den her, der hedder Stone Drops. Den tænker jeg, at vi skal prøve at lægge rundt omkring også. Og så har jeg noget, I også lige skal overveje. Nede i Netto, der har jeg købt det her madsnor. Og det madsnor her, det ser ud til at være meget, meget tykt. Og det er rigtig, rigtig blødt. Men det, der er i det, der er rigtig mange ben i, hvis man kan kalde dem for. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde dem for. Tråde. Så det vil sige, at du kan gøre det lige nøjagtigt den tykkelse, som du gerne vil have din snor. Og det er jo lidt fedt. Og den koster kun 20, og det er altså en rimelig stor en her. Den synes jeg, I skal overveje lige at gå ned og kigge det på. Den er i Netto. Og den ligger sammen med grilltingene. Det gjorde den i hvert fald lige i vores Netto. Nå, vi skal lige have tørret lidt på det her. Og her skal man passe på med at tørre for meget, fordi så begynder det at boble op. Og så bliver det ikke flot. Så bliver det sådan noget grimt noget. Jeg kan prøve at se, om jeg kan sidde og nuller de her mine fingre ned i vandet her. Imens. Jeg vil lige ved at være der. Så prøver vi. Og se om vi kan få noget ud af det her. Jeg tror, at jeg propper snoren på med det samme. Og ved I hvad? Jeg tror, jeg bruger den her.
fik jeg godt nok rigtig meget her, men pyt med det. Jeg prøver at have nogle blå mærker, jeg har leget sammen med min hund tidligere. Og tidligere dag, der var jeg nede og på taget blod, prøv lige se her, hun har ramt forkert. Så jeg har fået sådan en kæmpe blodansamling indenunder her. Åh, det gør bare ondt. Skal jeg lige helt så sige. Og jeg hader nål. Jeg synes ikke, det er sjovt i hvert fald. Nå, vi putter den her på her. Sådan der. Og så tror jeg, vi klipper lidt af. Sådan. Så den sidder der. Kan vi lige gemme den der til mit ATC. Jeg har en helt bunke til ATC efterhånden. Nå, sådan der. Så skal vi have nogle forskellige farver på, jo. Men jeg vil også godt lige have stemplet lidt, tænker jeg. Det er bare lidt synd, fordi det er ikke helt tørt endnu. Og jeg er bange for, at jeg får det på mit... på mit stempler. Men det vi kan gøre, det er, at vi kan tage det her med T-Dye. Den nye, jeg lige har købt. Jeg har aldrig prøvet at køre i den farve her. Men jeg tænker at lægge noget på min... Læg noget her på... Nej, vi kan også bare spraye det ned på. Det kan jo være lige meget jo. Her på. Og så tage en pensel og farve det med. Tænker jeg. Sådan der. Og så skal vi lige have fået den pensel. Det er klart, der står de allerbærst. Det er også bare fordi, jeg vælte og lige pludselig skulle lave noget andet. Midt under det hele her. Jeg skal lige have min pensel ud her. Sådan her. Jeg vil lige se, om vi kan få plads til den herovre. Det er vigtigt, at man har sine pensler fremme. Og lad mig se, vi kan tage sådan en her. Lille fin en. Vi tør det lige af på den her. Sådan der. Og så tør vi også lige dysen af her med det samme. Og det ser jo fint ud. Nå. Så skal vi også lige have vores vand her. Bare se nogle fede farver, det bliver allerede. Sådan der. Og så tror jeg bare lige, at jeg starter med at køre langs kanten her af penslen. Man kunne sagtens have taget en lidt bredere pensel og gøre det med. Men ja. Man kunne også gøre noget helt andet. Man kunne tage sprayen og tage selve spray-dutten af. Og så bare hælde direkte ned på. Det er det, jeg plejer at gøre, men jeg tænkte, det er måske meget godt, at man også lige laver nogle andre teknikker en gang imellem. Så ja. Så. Jeg gør det, at jeg bare skal have det til at køre lidt nedad her. Så lige efter der kommer noget på her. Og så kan vi tage vandet. Ja, og så kan det løbe selv. Så løber det. Smadret smart. Jeg tror bare, det er hurtigst med den anden måde her. Det er super smart det her.
Og så kan man også bare lige tage vandet her. Sådan der. Vi tørrer det lige. Det er godt at tørre det undervejs, fordi så kan vi lægge lag på. Og det er meget fedt. Hej lille Anne, og velkommen til. Og velkommen til alle jer andre, der også kigger med. Dejligt, I gider kigge med. Sådan der. Og så tager vi over på den anden side. Og der gør vi det samme. Det er en meget fed farve, den her tea-dye, synes jeg da. Hvorfor har jeg aldrig arbejdet med den før? Det forstår jeg ikke. Ja, en gang skal jo være det første, ikke sandt? Og der kom lige noget på den her også. Det skal man lige passe på med, når man gør det her. Vi skal lige være klar med den her. Sådan der. Vi gør det lige en gang til her. Der. Og lige stopper dem her. Sådan der. Og så tørrer vi det også her. Så imens det er lige tørre herovre, kan de bruge den her herovre. Det er multitasking. Det bliver ikke så godt. Og så tørrer vi det lige. Så i mellemtiden kan vi lige lege med penslen her. Det ligner sådan noget meget rødbrunt. Det er faktisk en meget fed farve, synes jeg. Sådan lidt rustagtigt. Så er det de her væk her.
den der. Jeg skal lige have en tår af min kappe. Skål. Jeg skal også lige have skyllet min pensel. Sådan der. Kan vi lige hurtigt putte låg på den her. Sådan der. Og nu tror jeg også, det andet det efterhånden er ved at være tørt. Så jeg tænker, at vi prøver at proppe noget staple på nu, inden vi går videre til det næste. Og selvfølgelig har jeg taget den her. Det er jo mit yndlings stempel her. Hej Jytte, og velkommen til. Og jo, tak. Hvad siger Lenny? Jeg vil vælge, at du tager noget gesso. Og hvis det er noget sådan, så din baggrund er nogenlunde ens med selve glansbilledet, så vil jeg tage og putte, klar gesso ud over det hele, også på dit glansbillede, medmindre at du skal have hævet dit glansbillede lidt højere op. Man skal passe på med det der med at have glansbillede og sådan noget på. Vær meget forsigtig med det i hvert fald. Men lige sådan, når det er, jeg for eksempel propper min papir på med hovedåbne, der kan man måske lige glatte ud i siden med noget hvid gesso, og så måske noget klar noget bagefter, når det er helt tørt. Men prøv at tage en kopi af dem først, og så prøv på et stykke papir først. Det vil jeg helt klart anbefale, Lenny. Fordi så er du da helt 100% sikker på, at det er fjengfjong. Jeg tror, vi tager den her nede. Den ligner sådan noget tekstagtigt. Nej, det gør den her. Vi tager den her. Og jeg skal lige have tørt mine ting, der ligger herovre. Jeg fik jo alt ud over det hele før. Nu har jeg jo gjort klar til noget andet, vi skulle have lavet. Men jeg ser, om der er tid, og så kan vi gøre det på bagsiden. Fordi det er ikke noget, der tager så lang tid. Skal vi lige se, skal vi lige have noget versafine? Versafine, eller hvordan man ellers udtaler det. Jeg trykker bare noget her på. Sådan der. Så har vi bare rundt omkring her. Jeg vil have den her. Med den her. Så. Jeg skal ikke stoppe, når jeg først begynder på stemplerne. Når vandet. Stop, piger. Stop. Nu stopper jeg. Sådan der. Jeg tror, hvis vi skal skifte den derude. Mit underlag begynder at blive brunt. Det var ikke så godt. Men ellers er glasrenser altså rigtig god at tørre op med. Skal jeg lige så sige. Så. Og så tørrer vi lige efter. Sådan der. Vi tørrer lige den her af. Jeg skal snart have renset alle mine stempler, som der har været i brug. Så kan jeg måske også sortere ud, så jeg kan sælge nogle af dem. Af dem, jeg ikke bruger. Jeg har en del, som jeg ikke bruger. Må nok alle indrømme. Nå, det var det. Vi tørrer lige en gang, så vi er 100% sikre på, at det sorte ikke smitter af. Fordi så længe det er vådt det sorte, så kan man komme til at tvære det fuldstændig ud, og så er det altså ikke særlig pænt. Så det vil være lidt øve. Så det spilder arbejde, alt det her, vi har siddet og lavet i hvert fald.
Hvis du gerne vil have det hævet lidt, så prøv at tage noget karton og lægge ned under. Eller noget pap, ligesom jeg har gjort her. Så har jeg lagt noget pap ned under for at løfte den op. Det kan du selvfølgelig gøre. Det vil jeg i hvert fald prøve. Men jeg prøver endelig med en kopi først. Så er du 100% sikker. Og så hvis du kan lide det med den kopi der, så brug den i stedet for. Og så gem din, din flotte glansbillede. Det er jo det, jeg gør. Jeg synes, det er så synd at skal ødelægge mine glansbilleder og mine billeder og sådan noget, så jeg tager kopi af det og bruger på mine ting. Men det er jo heller ikke noget, jeg sælger ud af. Det er jo bare til brug. Til min eget brug, jo. Nu skal man lige tjekke op, at der ikke er copyright på tingene. Der er der jo nogle steder, jo. Så. Nå, vi skal videre her. Ikke alt det her snak. Jeg har den her, der hedder Fryl Burlop. Jeg er ikke så god til de der sjove udtalelser, som Tim Holst har kommet med hans, til hans ting. Så jeg tænker, at vi tager den ud fra kanterne af og går ind af. Og oppefra og kører lidt ned. Men vi skal passe på med ikke at gøre det for mørkt også. Fordi vi skal jo gerne beholde noget af det her, der er her. På grund af blomsterne her. De har jo den der fine brune farve der. Så lad os prøve det. Og i dagens anledning, der har jeg også taget noget antique bronze med. Og der skal man huske, at man må ikke ryste den sådan her. Nu gør det lige med den her. Man må ikke ryste den sådan her, fordi så oppe i selve hullet, eller i røret der, det kan godt sætte sig fast. Så det man skal gøre, det er at lave ligesom en klokke. Siger ding dong. Og sørge for, at den siger klok klok nede i. Og lige så snart den siger klok klok nede i, så burde det have været løsnet sig. Og så er det fint. Og så kan den bruges. Nå, vi starter på en ende af. Eller på en side af. Vi starter bare her. Og nu ser den her meget, meget brun ud. Brungrøn. Ligner det mere. Men det gør ikke noget. Det må den gerne. Om ikke andet, så tager vi bare noget sort. Sådan der. Så tager lidt mere herop, så vi er sikre på, at det ikke når at tørre helt. Inden at vi sprøjter til. Og her er det også en god idé, at man lige har noget beskyttelse på nogle af sine ting, der står foran. Hvis man ikke vil have det ødelagt. Hvad mindre man gør sådan her først. Sprøjter ned. Og så kan du ellers arbejde med det her. Ja, se, det er mere grønt-agtigt i det. Prøv lige at se, om vi kan tage noget af det op igen. Jeg har nemlig ikke jeg har ikke de brune i dem, udover tea-dye. Men skulle vi så ikke prøve med tea-dye, så? Og så bare prøve noget ekstra på. Fordi den var lige for grøn nok til mig. Nej, det sætter dem derovre. Prøv. Man kan også gøre det, at du lige tager en lille forhøjning på. Gør sådan her. Fordi så kører den automatisk ned. Og så bare kører ned her. Så begynder det allerede at løbe. Det er super fedt, den her måde. Eller tage noget papir og krølle sammen og proppe ind under. Du kan også vælge at bare tage en pensel og gøre det med. Der er oceaner af måde at kan gøre det på. Sådan spørger jeg, at jeg har fået dækket alt det der grønne ræs her. Den blev godt nok meget grøn. Sådan der. Skru den lige på her. Og sprøjter. Bare stille og roligt. Kør op, bare ned og hen og rundt. Og der er stadig noget herinde i. Jeg vil ikke have det.
Sådan der. Så tror jeg bare, vi arbejder med noget sort noget bagefter. Vi gør det samme over på den anden side. Man kan også vælge at bruge sådan en her pipette her. Man tager den op sådan ved at trykke ind, så stikker man den ned i, og så løfter man den op, og så kan man gøre sådan pit pit. Vi kan godt lige prøve bare for sjov. Så jeg trykker ind på den, ned i, og kommer sådan her. Så er der masser i her. Så kan man bare lige lære, hvordan det er, man skal trykke her. Det har jeg aldrig prøvet sådan rigtigt. Det var kun på et kæmpe lærred, jeg gjorde det på. Bare lige sætte den ned i. Smart. Hvor er det smart. Og så skynder vi os lige at lægge den fladt. Og så tørrer jeg den lige. Først var det, at vi lige skulle køre noget herover. Hvor er det sjovt. Sådan der. Nu skal vi også passe på med at bruge for meget vand også. Fordi det kan jo altså også gå ind og ødelægge nede under. Altså papiret nede under, der er. Der kan være nogle forskellige løfter, der kan være lidt af hvert. Hvis man synes, der er for meget, så kan man bare lige løfte min vådserviet. Så er vi den lige rigtig godt og grunde. Vender den lige op. Og tørrer på modsat side. Sådan her. Og ja, jeg skal også lige skynde mig og fortælle jer, at lige nu der kører NHH med en masse tilbud på deres stempler. Jeg synes, at I skal gå ind og kigge på det. Jeg synes i hvert fald, det var ret billigt. Og det man gør, når man skal rense den, så trykker man den også bare ind igen, ned i noget vand og trykker op. Og sådan gør du et par gange. Og det var det, I kunne høre nu. Fik jeg den lige renset op i. Det var godt nok. Sådan der. Sådan vil jeg være fin jo. Og så tager vi det her bronze. Vi tør lige bordet. God idé altid lige at gøre det ind imellem. Sådan der. Tag den ned her. Og igen, en lille klokke. Klok, klok, siger den. Jeg tror faktisk, vi skal prøve at spraye den her gang. Jeg vil lige have min spraykasse. Jeg tog den med glimmet. Jeg tager altid forkert. Nå, vi tager den her. Og putter ned i her. Det er bare lige de her sider op her. Og så lægger vi den bare fladt ned. Det går lige til her.
Og det tager jeg bare lige den her og lægger her om bagved. Fordi der er huller hernede i siderne her. Og det er rigtig øvrigt, hvis det, det så kommer op på bordet. Men så sprøjter vi bare. Bare lidt over det hele her. Så er vi den lige op en gang. Sætter vi lige den her væk. Og bare se, det var godt, vi fik det sat på, fordi den bare sprøjtede ud på den anden side. Sådan der. Vi tager lige noget vand. Og så i stedet for at tørre, så løfter vi. Og hvorfor løfte? Det er simpelthen for at få noget af det der meget farve væk igen, på grund af, at det er meget dominerende. Men det er godt lige at proppe det på, fordi så ligger det sådan nede i alle revner og sprækker, og det synes jeg er rigtig fedt. Bare se, jeg har sprøjtet helt ud på mit bord, helt ud. Sådan der. Så på mine arme, og nå, nu har jeg fået en tan. Men ikke en suntan. Hvad man skulle sprøjte med sådan noget der, inden man skulle i byen. Åh ja, så kunne man blive dejligt solbrun at kigge på. Med noget shiny noget på. Nå, vi skal lige have en ny vådservet her. Fordi vi skal lige have tørt den her godt af. Og så endelig får jeg det over det hele på selve dysen her. Nu. Hvis man nu føler, at det er blevet for meget, så kan man altid tage en hvid en. Så den, der har man også lige sådan en her klokke med her. Og lige sprøjter rundt omkring. Jeg synes faktisk, den er rigtig fin, sådan der. Så lad os prøve at få lidt mere farve og dybde i. Så jeg tager den sorte her. Black Soot. Og det gør jeg på samme måde. Og jeg skal lige have tørret det en gang først. Men det så gør jeg på samme måde, som alt det andet, jeg har gjort. Med ude i siderne. Men denne gang, så kunne vi prøve at tage den der pensel. Man kan også gøre det, at man lige tager sådan en... kan jeg lige finde med en blød her? En blyant. Og så tegner man bare kanterne op sådan her. Det kan man også godt gøre. Det var da, vi skulle prøve det. Bliver lidt kølig her igen. Det er en god måde lige at bare lige vifte den lidt, så den ikke er for varm at arbejde med. Nu skal vi også snart til at passe på med at prøve for meget vand på. Så det jeg siger, det er, at man kan bare lige gøre sådan her på kanterne her. Så kan man jo også se, hvad det er. Ned og smør. Vi kører det hele vejen herned, jo. Det er sådan en skygge. En. Den hedder Graphic Pure 2900. Og så hedder den 9B. Og det er en Faber Castell. Det er en pit. Og I må ikke spørge mig, hvor det er, at jeg har den fra, fordi det kan jeg simpelthen ikke huske, hvor jeg har købt den henne. Og se, fordi der var for meget hvede derpå, så gik det op. Men det gør ikke noget.
Vi tager bare lige den her. Og dutter den. Og sådan dut. Og bare lige gør sådan. Så kan man ikke se det. Og der gik det op til. Så kan vi lige lave den her også. Det er så smart det her. Og så kan vi også lægge skygge på de her, så de ser lidt brugte ud. Smadret smart. Sådan der. Kan vi se. Kan vi måske også lige lægge en kant på den her. Så man kan se, at det er altså en pensel, der ligger her. Men ellers så bare tage en almindelig blyant, hvis I har det. Det er lige så godt. Sådan der. Nu tror jeg, at man er ved at være der. Irriterende. Sådan der. Jeg har kommet til at trykke på en eller anden dims. Ja, der er sådan noget sjov farve, man får på. Men så kan man godt sige lidt, at det er lidt gratis. Nå, vi kører på kanten her. Det er så forsigtigt. Fordi nu skal vi jo ikke have det for mørkt, siger jeg, og så prøver at være ordentligt klædt på. Prøver vi at holde den lidt skråt her, så man kan bedre se måske, hvad det er, jeg gør. Man kan også bare tage den op i hånden. Og gør det samtidig med, så er du også sikker på, at du ikke vælter den. Det ligner sådan noget lidt rust noget, der er i baggrunden. Det er faktisk lidt fedt at se. Og bagefter, når det her tørrer, så tørrer det som regel altid sådan, så det er en lille smule gråt. Det er lidt irriterende, men ja, det ligner sådan en mørk rå. Så er det godt, at man har en, hvad hedder det? Ja. Den her. Den kan godt hjælpe på det. Siden er også ramme. Jeg tager det ikke hele vejen ned, sådan så det løber helt vildt. Det er bare lige så den rammer ud i kanten her. Så skal vi da lige have den drejet lidt her. Sådan der. Så vi det låg på, og så tørrer vi den lige. Sådan der. Jeg kan også lige sørge for, at jeg ikke har noget af det sorte på her. Så jeg ikke kommer til at tage inden i det hele her. Det er bare i orden, og selv tak for i aften, Jette. Og tak, jeg er også spændt på at se, når vi er helt færdige med den.
Og tak fordi du kiggede med. Det var dejligt. Så er vi ved at være der. Kan vi lige prøve at lave en zoom ind her? For lige så I kan prøve at se, hvad det er, der sker på papiret her nu. Eller på siden. Og det jeg gør nu, det er, at nu lægger jeg ind under her. Også det sorte. Så vi får ligesom en skygge nede i. Og vi tager igen op på højkant. Men ikke så meget, jeg tror, jeg hellere vil bruge den her svampen her. Sådan der. Kan det være, jeg skal lægge den? Sådan der. Så jeg kan se, hvad det er, jeg sidder og laver her. Sådan der. Kønne bare langs kanten her, så man kan se, at den har skygge hernede under. Sådan der. Så. Prøv lige at tørre det en gang. Og gerne imens at den holder sig den her. Man skal bare lige fjerne den her dut her, fordi jeg tror godt den kan komme til at svede lidt. Okay, jeg tror godt, jeg ved, hvorfor vi ikke er så mange her i dag. Det er Berit. Hun kører også live i dag. Det er lidt øv, men vi kan jo ikke bestemme over hinanden jo. Det er jo et frit land, vi lever i. Vi lægger bare noget mere skygge her på siden her. Og igen, vi kører bare langs kanten her på selve penslen. Og så putter vi også noget indenunder. Jeg kan se, at den er stort set helt hvid. Så det kommer til at ligne, at det er skyggen, der falder ned på. Og vi skal også lige have hernede også.
sådan der. Så tørrer vi også lige den. Åh, den var der. Lige lidt rigeligt herinde under. Sådan der. Så er den ved at være tør. Vi kan også bare lige gå efter med sådan en her. En vådserviet. For lige at være helt sikker. At det er helt tørt. Sådan. Men jeg slår over det hele, så jeg tager lige en ny vådservitut her. Så. Var det ikke så længe, så vi er i hvert fald færdige med det her. Så kan man gøre det, at hvis man føler, at den er blevet for mørk nogle steder, så kan man lige, lad os prøve det med den her, lige dutte den her ned i. Bare lige stille og roligt. Og så kan vi også highlight vores ting her. Nu er der heldigvis ikke så mange ting på endnu. Det er næsten blevet sort. Men det gør ikke noget. Sådan der. Sådan kan man gøre det. Og lad være med at smide den ud. Man kan altså bare lige klippe af og så bruge den igen. Nå, jeg prøver lige at se, om jeg lige kan bruge lidt af det her mine fingre her. Og så skal jeg lige være 100% sikker på, at det er tørt. Så jeg kører den lige igennem igen her med varmepistolen. Imens kan jeg lige tage en tår med kaffe. Sådan her. Og så synes jeg, vi skal til at proppe nogle blomster på. Den har jeg lukket. Væk med det der. Sådan her. Jeg har jo købt dem her hos Picturing the World. Så lad os se. Det var ligesom et add-on, hedder det, til maj-kittet. Den her og den anden var til april-kittet. Og den sidste faldt jeg bare over og tænkte, ej, den måtte jeg jo lige prøve. Fordi den så spændende ud. Nu ligger de nogle blomster klar her. Og jeg... Jeg er nok lidt doven til at lave mine egne blomster. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke selv gør det, fordi de bliver sgu pæne, når det er, man laver dem selv. Det gør de altså.
Og der vil jeg anbefale, at I også måske går ind og kigger på hende, der hedder Mette Janni. Hun laver nogle ekstremt smukke blomster. Det er helt for vildt. Altså, virkelig. Jeg tror ikke engang, at jeg nogensinde bliver lige så dygtig som hende, fordi hun er altså virkelig dygtig. Og så er hun også god til at lave de der crunchy, eller hvad de hedder. De der blomster, hvor der ligger en masse strimler nede i. Det ser altså også helt godt ud. Jeg skal bare stå her, fordi jeg vil ikke have ødelagt boksen her. Man da bare gør sådan. Det kunne da være sjovt at så lige lave et eller andet sjovt med på et andet tidspunkt. Og så de her blomster her. Så man kan åbne ned bunden. Og se, der er også noget sort i. Lad os lige se, hvad vi kan få ud af dem her. Lægger vi lige dem her væk. Og der bliver vi jo nok nødt til også at bruge vores denne her. Og så bliver vi nødt til at finde en pind, vi så kan gøre det med. Nej, vil du have, vi kan... Jeg kan bruge den her spids her. Sådan der. Men først prøver vi lige at lægge op, hvordan jeg tænker, at de skal sidde først. Nej, det så faktisk meget godt ud med det der, sådan der. Sådan der. Den her her måske. Ej, skal man slet ikke se penslen. Det går ikke. Okay, det lyder da vildt spændende, Helle. Det vil jeg da helt klart glæde mig til at se, når det er, du bliver færdig med dem. Altså med kortene der. Også med dit album selvfølgelig. Men jeg har jo en passion for steampunk. Det må jeg altså sige. Og jeg har snakket med en... nu vil jeg ikke nævne hvem, det er også lige meget. Men jeg har snakket med en, som laver sin egen ting. Som måske også skulle prøve at lave lidt steampunk-agtigt. Men nu må vi jo se, hvad vedkommende siger, om det er noget af... at vi kan få frem. Men det bliver ikke mit design. Det bliver vedkommende selv. Jeg kommer bare med nogle idéer. Det var lige stort nok. Det er den der også. Kan måske bytte, så de lidt større kommer ind her og ligger. Nå, hvad siger I så? Er det lykkedes mig okay, eller hvad? Jeg gør nogle store den her. Og skulle man tage en af dem her også? Det tror jeg, vi gør. Fjerner vi den der, og så lægger vi den sorte op her. Vi skal lige have klippet dutterne af. Men ellers så ser det da super godt ud der, tror jeg. Eller synes jeg. Hvad siger I til projektet her? Kan I lide det? Sådan der. Og skal det der bare ind og lægge hævn på. Vi skal lægge det lidt sammen. Sådan der. Så der ikke var en lille lys en, man så lige kunne sætte her. Jamen, det kunne man måske gøre med den her. Nej. Jeg tror, vi holder der. Lægger vi lige de andre ud til siden. Fordi så kan vi også putte noget af det her på her. Ja. Kan vi sætte på rundt omkring her. Nå, lad os lime. Men inden vi limer, så tror jeg lige, vi skal have klippet de der dutter af. Så jeg skal lige have min tang.
Man kunne godt bruge sin Tim Holtz-sakse, fordi de er selvslevende. Men jeg prøvede på et tidspunkt, og jeg må sige, at det tog lang tid, og den slev så op igen. Det var lidt sødt. Så nu starter med den øverste her. Bare lige halvere den. Hov, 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 kom lige her. Eller hvad? Sådan der, og lægger den her. Og den anden kan vi godt gøre det lidt mindre. Sådan der. Fordi den vil jeg godt have her. Godt, så vender vi lige med dem der. Så starter vi med at lægge den her på. Godt med lim på. Man pas på også, at det ikke kommer til at lægge for meget ud på siderne som her. Så det kan ses. Det er lidt ærgerligt. Sådan der. Så vi ned på den der, sådan. Så sætter vi den her. Sådan der. Så trykker vi lidt ned her. Og væk med det der. Sådan der. Så kan vi sætte den store sorte på. Tak, Danny. Og tak, Helle. Ja, man kommer til at se pelsen meget mere lige om lidt. Det bare, når det var, man lige lagde det op, så skal man jo lige bare lægge det jo til at starte med. Vi kommer til at se hele det her, og så det heroppe. Men ellers godt iagttaget. Sådan der. Sætter lige den her heroppe. Kan vi lige passe på det der lim der. Sætter vi lige ned her. Jeg tror lige, jeg skal have min, ikke den her, min lille nål, hvor ligesom man kan komme ind og sætte nogle steder, som mine fingre ellers ikke kan. Sådan der. Ja, og så tager vi den her. Se, nu fik jeg rørt det der. Nå. Åh, oh, der skal du ikke sidde fast. Sådan der. Vi skal lige hurtigt have tørt det der af. Sådan der. Nu lægger lige den her tang væk. Sådan der. Og lad os se. Den vil jeg også lige have noget at lægge her. Trykker jeg lidt ned på. Sådan her. Hov, der var slet ikke noget på. Så skal vi have den her over. Sådan der.
tager den der, vender jeg den lige om her. Kan vi lige sætte dem her først også? Jeg tror altså, de skal sidde lidt mere sådan her i bue-agtigt. Det kan jeg bedre lide. Sådan, ja. Mere. Køb mig her. Så skal vi også lige have fundet noget tekst at putte på. Sådan der. Og den er lige her. Sådan. Så det var meget fint. Så lige den her af. Jamen tusind tak, Anne Dorte. Og ja, man har jo hver sin smag. Altså, jeg var også lidt i tvivl om jeg skulle putte dem på, men jeg synes, at det bare matchede hertil. Nu kan jeg jo også godt lide blomster og bringeling og dingeling. Men det ved du jo. Så. Men tak. Så skal vi i gang med den her. Og som I kan se så her. Og har jeg sprøjtet noget ud på min dut her. Fordi så kan man bedre se. Fordi den har sådan der struktur. Man kunne godt bruge det på med en stencils, og så lige køre hen over. Altså man propper ned på, og så kører den hen over sådan her. Det kunne man sagtens gøre, men nu putter jeg det bare på som dutter rundt omkring her. Jeg tror lige, jeg starter med at putte din dut her på. Så man skal passe på, fordi det kommer meget hurtigt ud. Jeg kan bare spørge, om man ikke kommer til at lave hundelorte. Når de stikker op af. Det ser rigtig sjovt ud, når man gør det. Og det er jeg ekspert til. Det kommer der. Nogle små prutter. Sådan der. Oh. Hvad er det for noget, der bliver ved med at være sort? Er det mine hænder, eller hvad? Det var ved med at være et andet sort her. Vender den hjem og kigger. Der er ikke noget her. Så er det bare mine hænder, tror jeg. Og det heroppe. Sådan der. Og så skal vi lige finde noget tekstværk. Lad mig se. Vi har lidt at være her. Nå. Lad os kigge. Jeg ville også godt have vist nogle fede detaljer, man kunne gøre med de der Nuvo drops der. Men det må være i sådan en film, jeg laver sådan en 5 minutters film, jeg ved.
Den bliver der tager kun 5 minutter at lave. Det må jeg gøre på et andet tidspunkt. Og jeg skal lige op og sidde anderledes her. Og bagsiden får vi heller ikke rigtig tid til at lave nu. Det må blive på et andet tidspunkt også. Fordi nu klokken der er ved at være 10. Nå, skal vi se. Jeg har snart brugt alle de gode, jeg synes om. All her dreams would come true. Den passer ikke lige. Oh, det kan jo være, at nogle af Martas kunne bruges her. Jeg skal lige finde, hvor jeg har dem liggende. Det må være hernede. Det er jo også Martas egen. Og det, der gør ved dem her, det er, at de er gennemsigtige. Og så flyder de ud i, i det, som man har lavet her. Don't give up. Great things take time. Gode ting tager tid. Den tror jeg helt klart, vi skal have herop. Og bare se, at den flyder ud i. Skal vi bare lige passe på med at trykke på nogle af de der drops der. Og så tror jeg, vi tager med blyant. Og lige lægger skygge henover, så man kan se, at der fungerer et eller andet her. Og det er min lille kat. Lille er han så ikke. Han vejer 12 kilo og er gigastor. Nå, lad os se her. Practice art every day. Be strong and lift others. Vær stærk og løft andre. Ved I hvad, den tror jeg faktisk, den passer meget godt her til mig. Så den sætter vi der på i dag. Det var lang. Skal vi se, om vi kan få den ned her. Nu den er alt for skiv, nej, den sidder faktisk meget godt. Jeg tror lige, vi tager den her. Sådan her. Og så kan vi da lige lave en kant også rundt her. Det vil lige passe på her. Sådan der. Skulle vi lige tage en enkelt mere hernede? Inspire people. Ja da. Den putter vi her op. Så. Og Marumi's more art. Det er stadigvæk Martha, og hun har også... nu står der godt nok 13 art, men det var da bare, hun hørte ind under der. Men der kan du også gå ind på hendes hjemmeside. Jeg skal nok proppe et link nede under filmen, når det er, vi får den lagt op på... hvad hedder det? På YouTube. Og så skal I huske, at vi er altså mange, eller vi er mange jer, men vi er ved at være få, så vi kan få udløst den gave der på 250, når vi er det. Så inviter endelig jeres venner og veninder og hvad det ellers hedder, til at være med. Så vi kan komme af med den gave der. Så der kan komme nye gaver. Men det var det for i dag.
Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan rumme mere nu. Jeg synes også, vi er faktisk færdige. Det ser vi lige herned igen. Sådan der. Men det var, hvad det blev til den her gang. Det er lidt rart her. Det er super godt. Og det er jo så den der stone drops, at vi proppede ud her. Så det er bare super duper. Men jeg vil sige tusind tak for i aften. Det var dejligt at have jer med. Tusind tak, Dylan. Og selv tak for i aften. Det har været en fornøjelse at have jer med her. Og jeg håber, at vi ses igen. Og det bliver næste onsdag. Og det er samme tid klokken 8 og samme sted. Pas på hinanden. Og husk nu også at gå ind på YouTube-kanalen og gå ned og abonnere, hvis I ikke allerede abonnerer. Jeg prøver at et link ind til min YouTube-kanal. Så vi kan komme op på de der 250 snart. Men ha' en dejlig aften. Vi ses derude. Hej hej!